Hej, jeg hedder Anne Karlsson og er folketingskandidat for det Humanistiske Parti. Og jeg hedder Stella Petersen, og jeg stiller også op. Og jeg hedder Christian Adamsen. Jeg er formand for det Humanistiske Parti og stiller også op til folketingsvalget. De næste 10 minutter vil vi bruge på at fortælle jer noget om det Humanistiske Parti. Samfundsgruppe, som har de største sociale problemer. Det er dem, der har den største boligmangel, de har en lav SU, og de fleste, der kommer ud af skolen eller en studiegang, har svært ved at finde sig et ordentligt job. Ud af 235.000 arbejdsløse er 125.000 af dem unge. Dette er et absurd tal, og det er absurd, fordi de unge ikke selv har været med til at bestemme situationen. Hvor er de henne, de unge? Er de i Folketinget, i byrådene eller de ledende poster? Nej, de er ingen steder. For i dette samfund er der en indgroet mistro til, at de unge selv kan vælge deres fremtid. Schlüter sagde i sin nytårstale i 1986, at om få år ville det være arbejdsgiverne, som står i kø for at få alle de unge arbejdere ind. Men hvad er der sket siden? Det er 2 år siden nu, og der er ikke nogen forandring. Den forandring er ikke sket, fordi de unge ikke selv har været med til at tage den beslutning. Det er umuligt at løse de unges problemer, når de unge ikke selv er med til det. Derfor kræver det Humanistiske Parti, at de unge får lov til at forme deres egen livsstil, deres egen arbejdsvilkår, deres boligvilkår og deres studievilkår. Til alle jer 300.000 førstegangsvælgere, som skal komme og sætte jeres kryds for første gang, lad være med at stemme på regeringen, fordi de vil ikke gøre en døjt for jer. Stem på en ung humanist. For i et samfund, hvor de unge ikke har nogen beslutningsmagt, det er et samfund uden fremtid. Den er helt gal med betalingsbalanceunderskuddet. Siden Schlüter-regeringen trådte til, er betalingsbalanceunderskuddet vokset katastrofalt. Og dette skyldes regeringens inkompetence. Poul Schlüter lovede os, at her i dette år, 1987, ville betalingsbalanceunderskuddet stå på 0. Det kommer det aldrig til. Men hvad er det egentlig, Poul Schlüter har gjort? Han har i hvert fald lovet os en masse. Jeg sidder her med en række citater fra Poul Schlüter over, hvad han har tænkt, hvad han har troet, hvad han har formodet, hvad han har lovet vælgerne, hvordan han har spået om fremtiden, og intet af det har holdt. Men hvordan kan det egentlig være, at vi er så forgældede, som vi er i dag? Det skyldes primært de multinationales indtrængen. De multinationale har besat det danske erhvervsliv. Ud af de 1250 største virksomheder i Danmark, er de 850 af dem på udenlandske hænder. Det kan da ikke passe, at de multinationale frit kan gå rundt og trække pengene ud af dette land. Vi producerer mere, end vi nogensinde har gjort før. Vi har flere folk i arbejde, end vi nogensinde har haft før. Vi har aldrig anvendt så meget teknologi, som vi gør nu. Og alligevel bliver pengene trukket ud af landet dag for dag. Hvad kan vi så gøre ved det? Det jeg mener, det er, vi må dæmme op for de multinationales indtrængen. Godt nok. Kan vi så ikke stoppe den der indtrængen? Det kan vi godt. Men problemet er, at vi har en regering, som er gode venner med de multinationale, som ønsker, at de multinationale forbliver i landet. Derfor, det første vi må gøre, er at skifte regeringen ud. Dernæst må vi finde ud af, hvordan vi stopper op for de multinationales indtrængen. Og for det tredje, må vi i gang sætte kooperativer, hvor det er arbejderen, som leder og fordeler arbejdet. På denne måde kan vi erstatte importen med hjemmeproduktion. På denne måde kan vi sætte flere folk i arbejde. På denne måde kan vi rette op på betalingsbalanceunderskuddet. Og gennem kooperativer vil vi kunne sikre dette land en fremtid.
dag en af de grupper, der er mest diskrimineret, og det kan man se inden på mange områder. Man kan se det både inden for arbejdsløsheden, lønstigninger eller mangel på lønstigninger, og inden for politiske poster og ledende stillinger. I dag er det faktisk sådan, at der er 35% flere arbejdsløse kvinder end mænd, og at mændene generelt er steget 7-8% mere i løn, end kvinderne er. Og det kan man jo kalde diskrimination. Og så synes vi også, at der er for lidt kvinder i Folketinget og for lidt kvinder i byrådene, så det skal der også gøres noget ved. Selvfølgelig synes vi ikke kun, at det er kvindernes arbejdsløshed, der skal gøres noget ved. Fordi den generelle krise er stor nok. Der er 235.000 arbejdsløse i dag, og hvis den regering, der nu har siddet der i 5,5 år, bliver siddende, så stiger den med 40.000 til. Så det skal der gøres noget ved. Så vi i Det Humanistiske Parti, og det gælder især kvinderne, vi synes det er på tide, at stenalderpolitikerne de løfter deres vetoret over for kvinderne. Og der skal skabes flere arbejdspladser, og det kan kun ske på en måde, og det er gennem kooperativer, hvor kvinderne skal være med på lige fod, hver gang der bliver taget nogle beslutninger. Når alt kommer til alt, er det vi alle sammen ønsker os mere valgfrihed. Økonomisk frihed, politisk frihed, ja, valgfrihed i det hele taget. Men når jeg taler om valgfrihed, så tænker jeg ikke på den der forlorne, liberalistiske valgfrihed, som de højreorienterede går ind for. Jeg mener sand valgfrihed, som humanisterne definerer den. For den sande humanisme er socialistisk, i det den kæmper for fjernelsen af den private ejendomsret over produktionsmidlerne. Humanismen er for valgfrihed, i det den kæmper for decentralisering af staten, som styres af monopoler og bureaukratier. Humanismen er revolutionær, i det den kæmper for et brud med de økonomiske og klassemæssige betingelser. Humanismen er metodologisk og etisk ikke voldelig. Den er for folkeafstemninger, pluralistisk, kooperativistisk og selvforvaltende. Og den er demokratisk. Fordi dette samfund er ikke et sandt demokrati. Der er visse ting, som vi mangler, som vi savner i dette demokrati. En ting, som vi savner, er blandt andet en lov om politisk ansvar. En lov om politisk ansvar vil sige sig, at vælgerne får mulighed for at opfølge de ansvarlige politikere i deres valgløfter. Det vil sige sig, at politikerne skal ikke længere have mulighed for at love det ene og det andet, valg efter valg, og så ikke opfølge det. Den politiker, som ikke opfølger og praktiserer sine valgløfter til tiden, skal gå af. Hvad mener vi med det her? At vi skal have valg hver andet år? Eller hver anden måned? Nej, det vi mener, det er, at for eksempel, hvis du går ned til en radioforretning, og du går ned og køber dig et farve-tv, og du betaler 8.000 kroner for det. Du kommer hjem og finder ud af, at det er et sort-hvid tv, du har købt. Hvad gør du så? Du går ned og får det byttet. Klart. Hvis du stemmer på en politiker, som lover dig noget, skulle du så ikke have mulighed for at skifte ham ud, hvis han ikke gør det, som han har lovet dig? Eller anderledes endnu. Hvis du går ind på en arbejdsplads og siger, jeg vil gerne have et job her, og du bliver spurgt, okay, kan du betjene en computer? Og du siger, ja, det kan jeg godt. Men i virkeligheden kan du ikke. Hvad sker der så? Når du har været der en dag, så siger de til dig, kunne du ikke betjene den der computer? Jo, siger du så. Og næste dag bliver du fyret. Men hvad så? Du bliver fyret, hvis du ikke kan de ting, som du har lovet. Hvorimod sådan en som Poul Schlüter og alle de andre traditionelle højreorienterede politikere kan love os en masse, og intet af det opfølger det. Det her land savner et sandt demokrati, og derfor må vi have nye kræfter ind i Folketinget. Stem på en humanist. Husk det nu.